Den allerstørste glæde, jeg har i min dagligdag, det er, når jeg står inde i et undervisningslokale. Hej. I må gerne finde jeres pladser. I dag skal vi have om helligt og profant. Det vil jeg lige starte med at sige lidt om. Jeg synes, det er super dejligt at være gymnasielærer. Hver dag, jeg møder op, så står der en flok 15-19-årige og er som regel ret vild efter at høre om livs store spørgsmål og andre kulturer og forskellige religiøse overbevisninger. Hvis vi taler om klima i dag, så er det en regressiv fortælling. Fra min tid på religionsvidenskab, der har jeg fået en masse kompetencer med mig videre. Det med at være på dyb vand i det abstrakte, i det ukendte og inddrage nysgerrigt forskellige metoder, det er nogle virkelig rigtig fine kompetencer som religionsvidenskab. Fordi det er så alsidigt, der har det gjort mig stærkere, uanset om jeg er gymnasielærer eller ej.